Det er i dag sidste søndag efter Hellig Tre Konger, og der læses fra første tekstrække. Denne hellige lekse skrives i 2. Mosebog. Herren sagde til Moses, skriv disse ord ned, for det er på grundlag af disse ord, jeg slutter en pagt med dig og med Israel. Så blev han der hos Herren i 40 dage og 40 nætter, uden at spise eller drikke noget, og han skrev pagtens ord, de 10 bud, på tavlerne. Da Moses kom ned fra Sinais bjerg, havde han vidnesbyrdets 2 tavler i hånden, da han gik ned fra bjerget. Moses vidste ikke selv, at det strålede fra hans ansigt, fordi Herren havde talt med ham. Men Aaron og alle israelitterne så, at det strålede fra hans ansigt, og de blev bange for at komme ham nær. Men Moses kaldte på dem, og Aaron og alle overhovederne i menigheden kom hen til ham igen, og Moses talte med dem. Derefter kom også alle israelitterne nærmere, og han gav dem besked om alt det, som Herren havde sagt til ham på Sinais bjerg. Og da Moses var færdig med at tale med dem, lagde han et slør over sit ansigt. Men hver gang Moses kom ind for Herrens ansigt for at tale med ham, tog han sløret af, indtil han skulle ud igen. Så gik han ud og fortalte israelitterne, hvad han havde fået befaling om. Og hver gang israelitterne så Moses' ansigt, så de, at det strålede fra hans ansigt. Moses tog da sløret for sit ansigt, indtil han igen skulle ind og tale med Herren. Amen. Epistlen skriver apostlen Peter i sit andet brev. For det var ikke udspekulerede fabler, vi byggede på, da vi forkyndte jer, vor Herre Jesu Kristi magt og hans komme, men vi havde med egne øjne set Jesu majestæt. For han modtog ære og herlighed af Gud Fader, da der lød en røst til ham fra den ophøjede herlighed. Det er min elskede søn, i ham har jeg fundet velbehag. Denne røst har vi selv hørt lyde fra himlen, mens vi var sammen med ham på det hellige bjerg. Amen. I Faderens og Sønnens og Helligåndens navn. Amen. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Matthæus. 6 dage efter tog Jesus, Peter og Jakob og hans bror Johannes med sig og førte dem op på et højt bjerg, hvor de var alene. Og han blev forvandlet for øjnene af dem. Hans ansigt lyste som solen, og hans klæder blev hvide som lyset. Og se, Moses og Elias kom til syne for dem og talte med ham. Så udbrød Peter og sagde til Jesus, Herre, det er godt, at vi er her. Hvis du vil, bygger jeg 3 hytter her, en til dig og en til Moses og en til Elias. Mens han endnu talte, se, der overskyggede en lysende sky dem, og der lød en røst fra skyen. Det er min elskede søn, i ham har jeg fundet velbehag, hør ham. Da disciplene hørte det, faldt de ned på deres ansigt og blev grebet af stor frygt. Men Jesus gik hen og rørte ved dem og sagde, rejs jer og frygt ikke. Og da de løftede deres blik, kunne de kun se Jesus alene. Mens de gik ned fra bjerget, befalede Jesus dem, fortæl ikke nogen om dette syn, før menneskesønnen er opstået fra de døde. Amen. Hvis man gerne vil have beviser for, at Moses og Jesus levede, så skal man ikke besøge de bjerge, vi i dag har hørt om. For nok satte de dengang deres fodaftryk på bjergenes græspletter, men de er for længst borte med blæsten. Forandringens vinde har blæst over bjergene, og et hvert spor, der måtte være efter Moses og Jesus og alle de andre, der gik op og ned af bjerge dengang, er for længst blæst væk med tidens vinde, der udvisker et hvert menneskespor fra overfladen på vor moder jord. Men det er sådan set også godt nok. Hvis man nu havde fundet et aftryk, et fodaftryk af Jesus, så ville nogle straks have bygget en kirke på stedet og taget entré, så søgende sjæle måtte punge ud for at bese det helt almindelige, som alle andre mennesker også efterlader sig i hobetal. Måske ville man have taget et aftryk af Jesu fodspor og lavet gipsafstøbninger og solgt dem for mange penge i hele verden. Men det er en fælde,
For hvad hjælper det os, om vi så havde både fingeraftryk af Jesus, fodaftryk og måske et par stykker af hans tøj, kors, tornekrans osv.? Ville det hjælpe os til at tro? Næppe. For tvivlen er en mester i at få os til at tvivle på alt, også selvom der skete mirakler lige foran næsen på os. Ja, så ville vi også kunne tvivle på det. Det er nemlig som om, at vi alligevel ikke rigtig tror på det, vi sanser, bare fordi det ikke passer med alt andet, vi igennem livet har sanset og oplevet. Men nogle gange så sker der altså bare noget, som vi ikke kan forklare, som da Moses kom ned fra bjerget med 10 bud og et lysende ansigt. Det var sært, og alle blev bange for at komme til ham og komme ham nær. Da Jesus gik op på bjerget og mødte de afdøde helte fra gamle dage, ja, så blev hans venner glade, for de oplevede jo et mirakel. Der ikke burde kunne ske, de døde helte stod der i lys levende live. Jesu venner var klar til at blive på bjerget for altid og bare bo der sammen for evigt. Men sådan skulle det jo ikke gå. Når man går op ad et bjerg, så skal man også ned igen. I hvert fald når det gælder de bjerge, hvor Gud har vist sig på toppen. Meningen er nemlig ikke, at mennesker skal slå sig ned på bjergtoppe langt væk fra andre, men at Gud kalder dem derop, for at de igen kan gå ned i menneskenes flade landskaber, for at leve der med de oplevelser og de nye budskaber, som Jesus, som Gud har beriget dem med. Det er jo heller ikke meningen, at vi skal bosætte os herinde i kirken, selvom her er rart at være. Nej, vi skal ud igen. Det er derfor, vi kommer herind. Det er ikke fordi, vi kun herinde kan finde Gud, men fordi vi herinde afskærmer os en stund fra verden udenfor. Og når vi på den måde træder ud af og væk fra hverdagens trummerum og dagligdagens larm, ja, så kan vi nemmere høre, hvad Gud taler til os. Det kunne jo ellers være rart, hvis Gud ville vise sig med så stor og overbevisende kraft, at ingen af os kunne tvivle på hans eksistens. Men kristendom er netop tro, og det med at tro eller ikke at tro må afgøres af vores egen frie vilje. Eller sagt på en anden måde, vi må selv træffe valget. Gud tvinger os ikke, men Gud viser os gerne sin storhed. Se blot på naturens vidunderlige indretning. Tænk, at vi elsker andre, og at andre elsker os. Ja, hvor forunderligt er det ikke, at vi faktisk lever og er til. Alt det gode skænker Gud os ganske gratis. Og så må vi selv vælge, om vi vil sige tak for gaverne, eller bare vende ham ryggen. Her i kirken samles vi for at takke for dagen og vejen, for det daglige brød, tilgivelse for vores synder, ja, i det hele taget, takke for Guds barmhjertighed. Heldigvis kan vi takke Gud på hver vores måde, og vi kan heldigvis hverken læse hinandens tanker eller se ind i hinandens hjerter. Kirkens rum er altså frihedens rum. Her er vi frie til at være, som vi er. Vi skal ikke først ændre os for at få lov til at komme herind. Vi skal hverken vise dåbsattest eller medlemskabskort for at deltage i en gudstjeneste. For selvom vi opfører os pænt herinde og er ydmyge og andægtige, ja, så er det slet ikke os, der skal tjene Gud, men omvendt. Det kaldes en gudstjeneste, fordi Gud tjener os. Det betyder, at Gud gør noget godt for os. Han har givet os de 10 bud, som var og er gode leveregler for et hvert menneske. Og han gav os et stort forbillede og en frelser i sin søn. Da Jesus blev forvandlet for øjnene af sine venner, så blev også de forandret i krop og sind. Dog kun en lille forandring, men den ændrede deres liv. Forandring begynder nemlig indefra. Helt derinde, hvor kun Gud selv kan række ind og nå noget grundlæggende i os. Han kan skabe en forandring i os, så vi bliver bedre mennesker, får større tro, mere ro, et glædeligere liv. Gud gør, at vi ikke behøver at blive alt for voksne med alt for alvorlige miner,
For der ligger en stor glæde og velsignelse i at blive lidt som et barn igen, og at kunne glæde sig over de små ting i tilværelsen. Når vi derfor går ud fra kirken i dag, så går vi derud i hverdagens almindelighed med et nyt syn på tilværelsen. Vi har fået noget med herfra, som vi skal sætte spor af ved at dele med hinanden og tilgive, være barmhjertige og i det hele taget glæde os med hinanden over det liv og den dag, vi har fået, med nye muligheder for at leve sammen i næste kærlighed. Amen. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd, du som var, er og bliver en sand treenig Gud, høj lovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Og lad os alle bede. Kære Far i himlene, tak for den nye dag, du har ladet os vågne til. Tak for al den frihed, fred og glæde, du bare giver os ud af din godhed. Fyld os med din Helligånd, så vi forandres i hjerte, og du fører vor hånd hen til dem, der sidder i mørke, sorg og fattigdom. Jesus, bliv vor frelser og ven, for at vi igennem kaos og død må se livet igen. Hjælp os til at leve tro mod vort kald på jord, om at elske vor næste fra øst og vest og syd og nord. Velsign vort hus, velsign vort bord, velsign den hele hvide jord, velsign os med din egen hånd, Gud Fader, Søn og Helligånd. Amen. Og modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Amen.